Hos murermester Jens Jørgen Hansen udfører vi alt inden for murarbejde. Vi bygger med glæde dit næste drømmehus. Uanset om det er enfamiliehuse eller boligkomplekser, så klarer vi opgaven med vores dygtige medarbejdere. Vi er kvalitetsbevidste i enhver henseende, hvad enten der er tale om enfamiliehuse, boligkomplekser, erhvervsbyggeri eller andet. Du skal bo der, og derfor er det dine behov, der gælder. Ønsker du at vide mere om vores virksomhed eller de ydelser, vi tilbyder, så ring på telefon 75 55 16 57 eller besøg vores hjemmeside på www.jjhansen.dk.